Hej alle sammen, velkommen til en ny video på kanalen. I denne her uge, så skal vi bygge lidt Lego. Meget lidt Lego. Så derfor så bliver hovedpunktet af den her video, det bliver at snakke lidt om Marvel. Mest af alt Captain America. Men ja, mens jeg bygger noget Lego. Så det bliver ikke nogen timelapse, det bliver ikke noget som helst andet end en hyggesnak, hvor at, jeg snakker lidt om Marvel, hvorfor jeg bedre kan lide dem end DC og alt det her. Men ja. Jeg skruer lige kameraet lidt ned, så I hverken kan se mig eller Damiano, og så skal vi i gang med at bygge noget Lego. Så lad os se, hvor meget der er her i. Det er ikke noget, jeg normalt bygger jo, men det er jo fordi, at nu havde jeg endelig chancen for at få noget med Captain America. Og så til en billig penge, eller hvad man skal sige. Og det kunne jeg simpelthen ikke, sige nej til. Nej, det er jo ikke vanvittigt meget. Vi har et stort skjold, og vi har også et lille skjold. Og det er jo fordi, at det er sådan noget med sådan en robot, og det ved jeg godt, det har de ikke i Avengers, eller i Captain America-filmen, eller noget som helst. Så man kan sige, det er ikke lige realismen, der præger det her sæt, eller Marvel-universet generelt, men jeg kan bare godt lide Marvel-universet, og det kan jeg simpelthen, jamen af den grund, at jeg synes, for mig, så skal, jeg er ikke sådan helt vildt begejstret for det her dobbelte, dystre univers, altså hvor man putter superhelte ind i et dystre univers, og hvor mange af dem egentlig har noget, hvad skal vi sige, de har nogle ting og nogle sager. Der er blandt andet, når de siger de her, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, men dem med Harley Quinn og dem der, hvor de prøver egentlig at lave dem til superhelte, men det er skurke, og det vil det altid være. Jo, skurke kan også godt være helte og sådan noget en gang imellem, men det er bare det, jeg kan bedre lide den her. Der var han. Den her, skal vi kalde det, polerede superhelte historie, hvor at superhelten er egentlig for det meste bare er helte, og det foregår i og hvor det foregår i det egentlig er tiltænkt, fordi at superhelte, altså både DC Comics og Marvel, det er jo tiltænkt tegneserier. Og da jeg var barn, så fandtes de her ting stort set kun på tegnefilm. Captain America blev lavet i en 90'er udgave, eller en 90'er udgave, mener jeg det var, og den har jeg set, og den er faktisk, jo, den er ikke, vi snakker ikke Hollywood-materiale, men den er faktisk okay. Så var der nogle Batman-film, der blev lavet lige der i 90'erne og start, og 80'erne, også tidligere sådan noget. Men vi må ikke glemme, at det er tegnefilm og tegneserier, det her det er sprunget ud fra. Og de første Batman-film, det var også præget af, at det er tegnefilm og tegneserier. Og der synes jeg jo lidt, at i de her moderne tider, der har Marvel, de har beholdt det her, skal vi kalde det tegneserie-look, ikke nær så barskt, og sådan noget som eksempelvis DC, og specielt den her, som mange er så glade ved, men den her Batman-trilogi, The Dark Knight, jeg har set lidt af dem, og ja, behøver vi ikke komme ind på det, det siger mig faktisk intet, fordi man lige netop ikke har bibeholdt den her, skal vi kalde det, tegneserie, karakter. Så derfor så er det er ikke nogen film for mig, men jeg er rigtig glad for de gamle Batman-film. Nu siger jeg gammel, men dem fra 90'erne og sådan nogle ting. Men det er jo også gammelt for nogen. Derfor så må jeg jo nok sige, at jeg er fan af Marvel-serierne. Det var dem, vi så som det var dem, der var de mest eksotiske eller mest spændende som børn. Blandt andet den der klassiske Spider-Man-serie, der kom, hvor han så også fik besøg af blandt andet Captain America. Den figur har jeg faktisk også tid. Og det er vist nede i garagen. Men ja,
Så derfor så har jeg bare en eller anden ting for Marvel, og den er der bestemt ikke blevet værre eller blevet mindre af de her fantastiske film. Alle filmene er gode på hver deres måde. Det kan så være svært at holde styr på, hvilken rækkefølge filmen er kommet i, og hvad for nogle film, der egentlig er. Og den har jeg så valgt at klare på den måde, at det er så derfor, jeg sådan set egentlig er blevet mest fan af Captain America, fordi det er ham. Det er den superhelt fra Marvel-universet, jeg bedst kan identificere mig med. Ikke fordi, at jeg er som ham, overhovedet ikke. Men mere fordi, at skal vi kalde det moralske kompas, han har, som jeg ved, nogen er ved at få det meget skidt over, fordi at han er så perfekt og sådan noget. Det er et kompas, jeg gerne vil have. Det er umuligt at opnå, det kan vi hurtigt blive enige om. Men det er et, men selvom noget er umuligt, så kan jeg ikke se nogen grund til, at man derfor skal prøve at sige, men det kan jeg ikke opnå, så jeg må hellere være rigtig træls over for alle andre. Og det er lidt den holdning, jeg synes, der er. Altså selvfølgelig, folk behøver ikke være træls, fordi de ikke vil have det der moralske kompas, men det er lidt det. Jeg synes lidt, det, at man bruger den der undskyldning til at hvad skal vi sige, undskylde, at man nogle gange kan være lidt træls over for andre, og hvor Captain America's moralske kompas, det jo egentlig siger, at man jo egentlig kun skal være, skal vi kalde det, træls over for andre, hvis der ikke er nogen udveje, at det for eksempel er skurke og sådan noget, man har med det at gøre. Fordi hvis man kigger på Captain Americas karakter og ser hvordan at Chris Evans udviklede rollen, jamen så starter han jo med at være den her patriot, der gerne vil i krig for Amerika, og det kan han så ikke komme, men så får han jo så muligheden for at deltage i det her farlige forsøg, der kan gå galt, og hvis det så ikke går, og det gør det så ikke, men så ender han jo så med at blive den her supersoldat, og til at starte med, så skal han jo egentlig først, eller kun være, ja, hvad hedder det, være showmand, fordi at man sådan set ikke rigtig tror på, at han har, han har det andre steder end ind i udseende og mund, men det ender jo så med, at han, hvad hedder det, rent faktisk bliver, måske lige se, jeg glemmer noget forkert her, det gør jeg nemlig lige præcis, men det ender med, at han rent faktisk bliver den her helt, og kommer og redder dagen, og det er stadig, men det er stadigvæk sådan nationalpatriotisk eller sådan noget, men så synes jeg, at jo mere han sådan, jo mere universet det sådan, hvad hedder det, ændrer sig, skal vi sige det sådan, jo mere går han over til at være ikke bare Amerikas beskytter, men verdens beskytter. Og det er egentlig sådan, at jeg synes, det viser, at han har et moralsk kompas, der sådan ligesom bliver større og kommer ud omkring eller kommer ud over hans egen lokale bevidsthed, eller hvad man skal sige. Og så det her med Captain Americas moralske kompas, selv det ender jo så med at komme på prøve, fordi der er de sidste af de her Avengers Marvel film, hvor Avengers jo egentlig går fra hinanden, og det gør de jo på grund af, at de bliver sat i det her dilemma, hvor man har dem, der gerne vil have Avengers, de bliver sat under kontrol af
af regeringen. Og så har man dømme som Captain America, der er jo egentlig gerne vil have, at Avengers bliver ved med at være en selvstændig organisation. Og hvordan stemmer det så lige overens med det her med at have et moralsk kompas? Fordi, ja, nogen vil jo sige, at har man et moralsk kompas, så skal man selvfølgelig, så er det selvfølgelig altid rigtigt at gøre det, der bliver sagt fra de øverste ledere og den slags ting. Og det vil jeg sige, det er det altså også i de fleste tilfælde, men man skal altid være på vagt, og det er jo sådan set egentlig det, Captain America han er i den film lige netop, fordi at hvis man, altså folk, der har magt, de kan altid finde på at udnytte den magt. Og det går sådan tit og ofte ud over nogle forkerte, så med hensyn til valget i de film, så kan jeg sådan set egentlig godt forstå, at Captain America, han tager det valg, han gør, og jeg skal da heller ikke afvise, at havde det nu været mig, så kunne jeg godt have fundet på at gøre det samme. Nu synes jeg nok, det er blevet lidt kringelt, det her. For at vende tilbage til selve det her Lego-sæt, så er det jo et sæt, de havde på bud i en dansk dagligvarerbutik, hvor jeg simpelthen bare tænkte, okay, endelig kan jeg få et eller andet billigt sæt med Captain America. Og, jeg har jo de to fra Tilbage til Fremtiden, og så har jeg nogle Disney bobbleheads, og de to med Tilbage til Fremtiden, da jeg købte dem, så var det jo sådan set egentlig planen, at jeg måske hellere ville have haft det Captain America bobblehead, der blev bygget, men det var desværre udgået fra Lego shoppen nede i Lego House, så det kunne jeg ikke, og så måtte jeg tage noget andet, som jeg også gerne ville have haft i forvejen, altså alligevel, nemlig de to fra Back to the Future, men allerede, det er allerede der, at jeg sådan ligesom begynder at gerne vil have noget Captain America. Det er også på det tidspunkt, jeg sådan set egentlig anskaffer mig den t-shirt, jeg sidder i, som jo faktisk er en t-shirt fra, det er en t-shirt, der forestiller den dragt Captain America, han har i hvad hedder det, i Winter Soldier. Det er jo, min favorit af de der Captain America-film, det er Captain America and the Winter Soldier. Jeg synes, den film er godt lavet. Han vågner op og bliver Captain America i moderne tid, og det gør han nu i slutningen af den første Captain America-film, og så er han det i den første Avengers-film. Og så kommer Captain America and the Winter Soldier sådan lidt efter, hvad der er sket under eller med i Avengers, og han er i det her stadie, hvor han lige skal finde ud af, hvordan det lige er at leve i den moderne verden, både med hensyn til kærlighedsliv og også hvad der sker rundt omkring. Det er sådan lidt genialt, fordi han har jo den her notesbog, og der læste jeg faktisk på et tidspunkt, at den notesbog der, man ser det i starten af filmen, hvor han snakker med ham, der bliver til Falcon, at han, hvor han nævner et eller andet for ham, og så åbner han notesbogen og skriver i den. Og jeg har læst et sted, at det er forskelligt fra nogle lande til andre lande. Eksempelvis i den brasilianske. Den film, der blev sendt til, eller der blev distribueret i Brasilien. Der skulle det vist være, der skulle der vist nok stå Ayrton Senna i den her notesbog. Og Ayrton Senna, han er mit store idol og sådan noget, så det er jo sådan noget, jeg synes, det er en fed detalje, man ligesom har prøvet at omfavne, hvad skal man sige, det der har været stort i de områder, sådan så, at man på den måde kan, jamen på en eller anden måde kan forsøge at sætte seeren ind i, hvordan Steve Rogers, han må have det, når han sådan er vågnet op.
Og det er sådan noget, det synes jeg, det er en fed detalje. Og så hele det her med hans kammerat, det, Winter Soldier, det, de leder efter ham. Der kommer nogle spoiler jo i det her. Og så også bare fordi, at den første Captain America-film, hvis man sådan ser på, hvis man ser på selve filmen, der er noget underligt ved den. Og jeg synes, jeg har set det med flere film der fra start, eller fra, fra slutten nullerne der, at der er noget, der er noget underligt i måden, man ligesom har filmet filmen på. Jeg ved godt, det er nok ikke mange, der har set den, men det er det samme i den film, der hedder Goal, og så nummer 3. De to, den første Goal-film, den er fantastisk, og det er den anden også, men så er det som om, at måden, man så har lavet 3'eren på, den er mærkelig, og det er lidt det samme i Captain America. Der er det her på et tidspunkt, hvor han får en tank til at springe i luften, hvor han så hopper væk fra den, hvor man så tænker, at selve måden, det er filmet på, og sådan noget, det ser lidt for kunstigt ud, eller hvad man skal sige, hvor man egentlig var vant til, at ting så mere realistisk ud. Det kan godt være, det er bare mig, men det er noget, jeg har sådan ligesom har lagt mærke til, hvor at så kommer de med Avengers, og den er jo fuldstændig fantastisk lavet. Og så fortsætter de sådan set egentlig Winter Soldier i samme filmestil, eller hvad man skal sige, med de samme effekter og sådan noget. Og det må jeg nok sige, at det synes jeg, det er mega fedt. Så derfor så er det er min favorit Captain America film, og det er derfor jeg har hvad hedder det, lige præcis t-shirten fra der forestiller dragten fra den film, også fordi jeg synes egentlig også dragten i den film er flot. Nu ved jeg ikke lige, det her det er måske fra en af de senere, eller også er det fra den første. Fordi hvis der er en ting, nu skal man være lidt kritisk her. Hvis der er en ting, jeg sådan ikke er sådan helt vildt begejstret for, ved Captain America, så er det jo faktisk hans hjelm. Og jeg synes, det er ikke så meget, man ser ham med selve hjelmen i Captain America and the Winter Soldier. Og jeg vil også sige, specielt ikke den originale udgave af hjelmen, hvor den har de her små vinger og sådan noget. Den er jeg bestemt ikke fan af. Så det er ikke sådan, jeg synes, det er hans moralske kompas, og det er Captain America-figuren, jeg er fan af. Det er altså nogen af dragterne, men det er bestemt ikke. Det er bestemt ikke det hele, fordi at den der. Nå. Ja, vi afbryder lige udsendelsen, fordi jeg mangler der en klods, kunne du godt tage mig lige der. Så vender vi lige tilbage. Det er også pokkers, når de sådan gemmer sig ind i det hele. Men ja, det er som sagt Captain America-figuren. Det er ikke så meget dragten, jeg er fan. Eller kostymet. Jo, selve dragten er fed, men den der hjelm, nej. I min verden behøvede Captain America ikke blive ikke være maskeret, eller hvad man skal sige. Så er jeg snart ved at være færdig med den her, men der er lige en ting, jeg sådan lige vil ind omkring, inden jeg bliver færdig, og det er, hvad der er sket efter, at de ligesom er færdige med de her film, fordi nu følger jeg for eksempel Chris Evans på Twitter, og det er som om, at i hvert fald specielt i den periode, hvor han var, hvor han havde rollen som Captain America, der havde han altså også nogle af de her store budskaber. Blandt andet var inde at kæmpe imod en bestemt amerikansk præsident.
der i hvert fald er alt andet, end hvad Captain America står for, selvom at præsidenten jo nok selv vil mene, han er en slags Captain America. Og det er sådan noget, jeg synes, der er fedt, at en stor anerkendt skuespiller, der har haft en rolle på en eller anden måde, har påtaget sig det moralske kompas, som hører til rollen, og som prøver at påvirke fans rundt omkring i verden til os at tænke med et moralsk kompas på den måde. Fordi at vi kan godt blive enige om, at verden kan godt være et ret træls sted en gang imellem. Hvordan folk behandler hinanden og alt det her. Og derfor så er sådan en som så er det faktisk rimelig godt med sådan en som Captain America, eller i virkelighedens termer Chris Evans, fordi han jo prøver på at lave det budskab. Hallo? Hvad er der sket? Men ja, Chris Evans, der prøver på at lave det, og give det budskab videre. Sådan så, at man tænker over tingene, og egentlig begynder mere og mere at gøre, hvad der er rigtigt for omverdenen, og ikke bare, hvad der er rigtigt for en selv. Nå, det er her, den er gået galt. Nu skal jeg lige koncentrere mig, og så vender vi lige tilbage til det her, fordi robottens arme er jo sådan set blevet for korte. Men hvad er jeg lige gået glip af der? Der, hvor jeg lavede, der, hvor jeg bare lavede fødder. Der skulle være lavet arme. De skal laves på samme måde. Den her del. Jeg havde ikke set, der var blevet lagt op på. Jeg havde ikke set, der var blevet. Hvad hedder det? Lagt op til, at der skulle. Skulle laves fire. Jeg troede bare, der skulle laves to, fordi det var dem, man ligesom kunne. Det er dem, man ligesom kunne se, og det var dem, der virkede til, der var pile hen mod. Men jeg kan godt se nu, at. Nej, det var faktisk ikke kun lige det. Så, og jeg ved godt, for mange, så bliver den her video rodet, og nok, nogen har nok også slået væk nu, og det skal de da sådan set være velkommen til. Men det viser på mange måder også de tanker, som en superhelte karakter kan give til folk, og de tanker, jeg jo synes, at en superhelte karakter skal give til folk, hvis man kan sige det. Hvis man vil være så fri at sige det. Fordi det ved jeg godt, at det er jo farligt, det her med at sige, at ting, de skal noget, fordi at vi lever i et samfund, hvor at det godt kan være lidt, hvor mange, de egentlig ikke gider at tænke over ting, de ser i fjernsyn og sådan nogle ting, men jeg ikke gider sådan set kun se ting, hvor man sådan ligesom kan tænke over tingene bagefter og filosofere. Og det føler jeg jo, at jeg gør ved at se de her Captain America film og de andre superheltefilm. Så. Men nu blev den her robot Captain America jo sådan set egentlig bygget færdig. Og det vil jo så sige, at videoen den er ved at nærme sig sin afslutning. Men inden at vi kommer til helt til afslutningen, så vil jeg jo gerne lige fortælle lidt om, hvad jeg egentlig synes om selve den her byggeproces. Vi skal nok lige se den samlet. Hvordan skal han ned dernede og sidde?
Og ja, selve processen. Skal lige se. Aha. Aha. Hans rigtige skjoldske hernede. Så man må sige, at de har tænkt over tingene. Og man må sige, at til at sæt til, hvad hedder det? Ja, hvad kostede det? Det kan jeg ikke engang huske. 120 kroner eller sådan noget højest. Så synes jeg jo egentlig, at, at det er ret godt. Fordi at man ligesom får lov til at hygge sig, og nu ved jeg godt, at jeg sidder og snakket og sådan noget, hvilket betyder, at jeg så har lavet nogle fejl, men det var jo ikke, fordi det var så svært at bygge, det var jo mere mig, der sad og knævrede løs, uden at rent faktisk lige holde øje med byggevejledningen. Og jeg kan så se, at det her, det er sæt nummer 76.168, og det er en del af en tremandsserie, hvor man kan få ja, man kan få Captain America, så kan man få Thor, og man kan få Spider-Man, men det ligner nu ikke den rigtige Spider-Man, det ligner mere, hvad hedder han, hvad hedder han på engelsk? Carnage. Men det er nok Spider-Man, men jeg synes mere, at det ligner Carnage. Men ja. Det var den her video. Det var alt, hvad jeg havde at sige den her uge, og jeg håber, jeg ser med igen næste uge. Hvor at jeg lige skal have fundet ud af, hvad vi skal. Det er det her med de her off-season videoer, hvor det ikke bare er i haven med Kim. Der skal jeg lige have tænkt på, hvad det er, vi lige skal nå, og hvordan opledes, og hvad der kan blive spændende at snakke om. Der kan også opstå noget aktuelt, der lige pludselig snakkes om. Men ja. Jeg håber, at I vil se med igen næste uge, og ja, der kommer også en farming simulator video på søndag. Og så må I ellers bare have det som I sidder ganske fantastisk. Hej hej.